dag skal vi så se ind på Julemands værksted, hvordan der får fat i alt så meget legetøj, de glade børn. Er det ham, der kommer der? Ja, det er det samme. Han lister. Det er hans hemmelige værksted. Julemand, hvad var det, du havde lavet der? Jo, det er ikke. Okay. Så nu får I så se en reaktion af et barn. Nej, hvem kan det være? Hej, Julemand! Nej! Julemand! Ja, det er jo rigtigt, men ja. Det er sgu samme julemand, ham den fede. Hvad har du så nede i din mave? Ja, det er fordi, vi spiser meget slik op på Nordpolen. Og det er hos naboen. Har du så taget gave med til mig? Ja, det har jeg sgu. Skal vi se, hvad vi kan finde til os, ja. Der er så mange næver. Fra en af dig. Det er Christian. Ring nu. Nej, hvad kan det være? Jeg har altid ønsket mig en tæbjer. Så hvad kan det være? Ja, det bliver min søster som træk. Ja, knæk. Det er også din søster. Hvor tror du ellers, jeg får så meget legetøj? Jeg føler det jo. Men knæk, jeg må sgu vige, at der er sgu flere børn, der græder over deres glemte ting. Vi ses. Nå,